os. Ej, jeg står og danser. Eller hopper ikke så om min hale. Jamen Kasper, så kan du sige hej. Ja, hej og velkommen til. I dag skal vi spille Chicken Horse. Ultimativ kylling af hest. Ja, nemlig. Det er Christian sagde. Og det er sådan, der er ikke nogen gælder... af os, der er en kylling eller en hest. Nej, det er jo... Nej, der er ikke kylling, men... Der er ikke nogen, der er hesten. Ej, de er kedelige. Men det, som det hele gælder om, det er, nu kommer vi ind i en runde, og så skal vi til... Vi skal ikke hoppe væk. Vi skal til punkt A til B, men vi kan lægge fælder ud. For hinanden. Ja. Og os selv. Og hvis det bliver for let, så får vi ikke nogen point. Og bliver det for svært, så får vi heller ikke nogen point. Jeg ved ikke engang, hvad min gør. Det finder du ud af, når du sætter den. Den forsvinder bare. Nej! Okay, åh nej! Ja, der er den første allerede død, som I kan se. Oh shit. Ja! Yes! Ah, dammit! Det er fordi, du har en hjelm! Kom så! Nej... Jeg skal bare blive på pælen, vel? Jeg vil ikke komme ind på pælen! Se, hvad der sker! Du kan bare tage den anden vej, kan du ikke? Nej, fordi den brug forsvinder jo. Du får nok noget... Er du en vaskebjørn, eller hvad hedder det på dansk? En raccoon? Ja, det er en vaskebjørn. Okay. Og der er kommet nogle nye. Tag den der. Okay. Jeg tager den der. Yes! Yeah! I kan stå på dem, der papirsflyver. I kan stå på dem. Det ved jeg godt. Jeg kan ikke komme op på dem. Teleporteret. Jeg kan ikke gå op på dem. Duk dig. Og så hopper over. Åh, det var tæt nu. Too easy, no points. Jeg har meget sygt til at spille til den her skole. Jeg tager den der. Okay. Too easy. Ej, det er ondt, men du sender sådan. Over der. Hvad vil du gøre så? Believe! Hvordan kommer jeg op der? Kom. Nej, du tog mit papirskjort. Oh my god. Nej, jeg døde! Nej! Sådan, Kasper, også som har klaret sig så godt de sidste runder. Nej! Hvad skal vi gøre der? Jeg synes ikke, det er sjovt. Nej, hvor er det godt. Både en masse mig, vi kom først til sidst! Okay. Jeg tager den der. Ej, I skal ikke have flere robotter! Stopper I? Okay, jeg... Ej... Åh, jeg ved det næsten ikke. Der er ikke plads til mere! Jo. Det er lige så let som før. Man går bare sådan der, så er man i mål. Hey! Åh, nu bliver vi skubbet ned. Det er lige meget, vi har vundet. Når vi står og danser, så har vi vundet. Nu er okay. Tilbage. Sådan, Kasper. Kom så. Kom så. Nej, oh, det ser faktisk ret vildt ud. Oi. Når det kommer i synkront. Ja. Vi kan ikke gå op. Nej, nej. Du kan gå ind i laden. Kan man det? Kom nu, Kasper. Det er svært at styre det her. Du har 20 sekunder. Kasper, du kan ikke komme forbi. Kom så, Sara. Hvem kommer mod først? Der er en måde på, hvordan man dør i spillet, men jeg kan ikke huske, hvordan man gør det. Men der er noget, hvor du kan gå selvmord. Nå, okay, det lyder... Du skal bare hoppe ned i den der. Men det kan jamen, kan du måske ikke gå hen til traktoren, måske? Inden for huset af? Jeg ved det ikke. Yay! Nej! Sagde jeg den eneste, der ikke nåede det. Jeg kan ikke komme ud den vej. Hold B for at give op. Nå. Åh, okay. Jeg fik rent faktisk point, drenge. Yeah. Sådan. Nu synes jeg lidt, at der begynder at tegne sig et mønster. Nu begynder det altså at blive svært, det her. Ja. Den der mønt, den giver ekstra point, hvis vi kan få fat i den. Okay, så har jeg den. Hvor kan jeg placere den her? hallo? Den der. Ej, det er her. Det står der. Okay. Dope? Eller hvad? Wow. Jeg tror ikke, der klarer det. Ej, fuck. Jeg satte der, hvor jeg plejer at hoppe op nu. Ja, præcis. Selv tak.
Nej! Nej, hvad var det? Det var mig, jeg prøvede sådan at hoppe, så. Oh my god. Kasper, du tager den bare nemt. Husk at mynden. Okay, du har mynden. Ej. Det var næsten for nemt for, det der, for dig, det der, Kasper. Ej, jeg ramte tiden af. Nu falder Kasper også ud. Ups. Nej, så kom så. Nej. Okay, jeg har klaret den. Jeg danser. Du kan kom så, Sara. Parkour. Nej, ikke hop. Ikke hop meget. Ikke for meget. Sådan der. Og så, yeah. Woohoo. Go trap. Åh, du er tæt på. Kasper, du begynder at lave comeback nu. Ja. Nej. Ja. Hvad gør den der? Lad os se. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Ej, det er måske dumt at sætte den lige der. Okay, det kommer til at gøre så ondt. Det skal da blive sjovt, det her. Hvad er mønten? Nej, hvad var det? Det var mig. Nej! Jeg hoppede lige op i den. Nej. Åh, kameleonen blev skudt. Come on. Ja. Yeah. Du er skudt for hårdt der. Kasper, du tager den samme strategi hver gang. Vi skal altså have gjort noget af de der strategi. Hvem var den røv, der havde taget den? Nej, jeg prøvede lige den fælde også. Nej. Ej, der kan du komme op. Nå. Du kan lade dig dø. Det... Rip. Ja, man kan godt komme op, den er bare lidt tricky. Jeg ved ikke, om ja, du skal op om bagved, og så skal du blive med sådan kan, hop. Det kan man ikke. Man kan ikke hoppe så langt ud. Det var det, Kasper prøvede på før. Jeg tror godt, Kasper kom derom. Jeg kom derom lige til sidst. Ja, du kom derop, men du kommer ikke længere om. Jo. Nej. Du kommer ikke derop, fordi det er du ikke. Det er man skal bare være hurtig til at komme ind igen. Jeg tror, det er B, du skal man, trykke på. Eller hold ned, ja. B, ja. Ja. GG, hun så. Trykker B. Du tager en af de der fra Tyskland. Den der som er fandme her. Kasper! Woohoo! Nå, okay. Okay, der er sådan en Kasper. Nej! Nej, godt, Svend. Kom så, Kasper. Nej! Okay, det her, det er set med hæld. Oh shit, jeg var ved at falde ned i en... Kom igen, Kasper. Ja. Jamen, jeg kan ikke komme derop. Jo, du kan. Jo! Okay. Ja, vi støtter os Kasper. Jo, Kasper, laver han comeback. You did it. Kom så, Kasper. Nej. Yes. Men jeg kom op. Ja, det er rigtigt nok. Det skulle du nærmest have en præmie for. Hvad skal Bjørn vinder? Hvorfor fik vi ikke lov til lidt flere fælder op? Det var slutningen, det der. Var det? Man kom jo efter målet. Sådan, Def. Kasper, du kom jo efter. Vi kom... Ja. Tag den, I har lyst til. Jeg stemmer på den her. Nej, lad være, den er træls. I kan også vælge hvor den, ved du det fra? Hvor ved du det fra? Har du prøvet det? Ja. Hvornår har du spillet det her? Jeg tror, eller jeg har set nogen spille den, og så ved jeg bare, den er den. Nå. Så er det bare, den kan jeg ikke lide. Men så tager vi bare... Jeg vil godt have farmen igen. Jeg skal have revenge. Old Mansion. Jeg tager den her. Hvem hun vinder? Rooftop, hvorfor er det ikke den, der, hvor der stemmer flest på? Det giver ingen mening. Det gjorde det også. Old Mansion. Nå. Men det har ikke noget med det at gøre. Okay, hvor er udgangen så? I ved godt, I kan dreje tingene, ikke? Nej. Jo, selvfølgelig. Okay. Ej, det er træls. Hvor er det, vi starter hen, når det der er noget? Vi starter hernede, og vi skal derop. Det der glas der, de skal bare vide, der er nogle ting i spillet her, man godt kan dø af. Så for eksempel, hvis man gør det der, så er man svært ved at komme op. Nej, oh my god. Nej, tak Christian, du... godt du advarede mig. Ja, jeg døde. Åh, Kasper, pas på, kom, det er meget tæt det der. Hvordan vi kunne komme op, der? Jeg. Sådan. Parkour, det kan jeg ikke finde ud af. Det kunne du før. Kom så, Sara. Bare så lige om. Jeg ved ikke, hvad den gør. Hvad for en? Den der sådan, der kører op og ned der. Den elevator. Det ser ud som om, der er en eller anden i den. Nej, den kører bare op og ned. Det er bare fordi, at den skal køre... Jeg bliver mast. Jeg kan ikke... Okay. Hop over på den anden side, Sara. Den lange pæl derovre. Ja, den der står op. Eller den pæl, der sådan er langs.
Ja, det er en pæk tur, det er. Så kan du bedre hoppe over på den anden side. Njæh! Det er parkour. Njæh! Jeg giver ikke op. Nej, det skal du... Nej! Nej! Åh, Kasper får springfjern var alene. Ja, okay. Prøv at se, Kasper, der er en slutlinje der. Hvor død I? I skal huske, at man får også point, hvis man slår folk ihjel. Det ved jeg godt. Jeg vil bare sikre mig, at vi ikke falder herned. Okay. Christian. Okay. Jeg skal I da ikke se, hvad jeg har sat til jer. Åh nej. Jeg har sat dem der, jeg kan lide. Tak fordi du satte den der pæl op. Nej, det havde jeg ikke set. Hva? Jeg har ikke set, den har gjort det der. Sej, det var faktisk en ret god idé. Prøv at gøre det der igen. Nej. Så tæt for. Jo. Nej, jeg fandt ned. Kom så, Star. Du kan gøre det. Ja, og så tæt på. Så man kan bruge flyet måske. Okay, jeg kunne ikke se den der. Den gav stød. Den gav ikke stød. Du døde af glasskåret højst sandsynligt. Nå, er det glasskår? Det kan jeg så. Ja, det er glasskår. Du var også virkelig tæt på at gå ind i den i sidste runde. Kom så, Sara. We believe. Ja. Yeah. Okay, gider det lige. Altså det er... Bare ved du yder mere ægte selv lige nu. Jeg kan hvis du vil. Hvad? Du kan godt gå den vej op. Nå, det er ja, jeg har... No okay, winners, no points. Jo. Bumpen, den fjerner... Bumpen fjerner en ting. Man kan boxe folk med den. Den er faktisk bare til, at vi... Okay. Så jeg vil... Hvem har placeret bomben? Jeg har bomben. Okay, du kan placere den et eller andet sted, som du har. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan ikke sætte den nogen sted. Lige pludselig så kommer der altså en timer, hvis I ikke snart sætter den. Jeg kan ikke sætte den nogen steder. Ja. Jeg kan ikke lide den der. Okay. Hvem er lidt nu? Vi kan ikke komme op nu. Nej. Det var ærgerligt. Og det kunne vi godt. Nu, jeg vil lige være kommet med den op. Det er midt, jeg faldt ned. Nej! Ikke ødelæg mig! Goddammit! Så ødelægger jeg dig. Så ødelægger jeg dig. Det er det dumt, at jeg nu sætter dig rundt. Nej! Fuck, jeg kan ikke... Okay, hvordan? Den kommer jeg op herfra igen. Vi kommer aldrig forbi det her. Man kan godt komme op der, jeg ved det. Eller jeg har prøvet på det utallige gange, men... Ja. Nå ja, den der, ja selvfølgelig. Nej, jeg var der næsten. Ja! Det er skills, der vil noget. Hvorfor går du den? Nej, jeg vil ind i elevatoren. Nu er det elevatoren herned. Nå ja, elevatoren. Ja, hvem kan finde ud af at parkourere, og hvem kan ikke? Jeg kan ikke finde ud af det. Christian elsker parkour. Ja, det er det bedste jeg ved. Hvordan fanden kommer jeg derover? Du hopper. Ja, kom videre. Nej! Nej! Kan I lige min fælde derop? Ja, nej, Kasper. Jeg har aldrig meget til at sætte de der to på. Nej, jeg faldt ned i hullet. Sådan. Godt, Bip. Kom så, Bip. Du kan godt. Hop nu ned. Bip, kom så. Ja, det er godt, Bip. Hvad sker der? Mit spil lagger så meget, jeg ved ikke, hvad der sker. Det lagger sygt meget for mig. Det er måske internetten eller noget. Ja, tak. Nej, jeg fik den. Hvem har nuken? Fjern noget stort. Fjern noget, der er træls heroppe. Fjern det herover. Ja, fjern det herover, Mads. Yes, kom nu, fjern det. Synes jeg kan fornemme, at der er nogen, som der ikke har lagt mærke til, hvad det er, jeg har lagt på. Jeg har godt set det, Kasper. Den der irriterende... Vi har også set, du har lagt tynden på. Nej, hvem er jeg så?
Men så kan vi jo hurtigt komme herop. Åh, lad være med at stoppe den. Ej! Dammit! Nej! Ja. Oh my god! Ja, jeg slog en ihjel på den. Og dig selv. Ja, ja, men jeg slog en ihjel. Det er det vigtige. Oh my god. Jeg kan godt mærke, at det her, der er sådan nogle... Nej, nej, ui. Åh, oh, du lige redde der. Ja. Der er en papirsflyver. Uh-oh. Sådan så. Ja, vi ved jo allerede godt, jeg stinker til det her. Det går da fint. Nej, det går ikke. Jeg fik to. Jeg får ekstra point for, tror jeg. Jeg tror også, jeg skal gennemføre faktisk for at få point. Ja, yeah, no winner, no points. Jeg skal også gennemføre den. Eller en eller anden skal gennemføre den. What? Hvem er den der? Dynamitten fjerner også ting. Skal man selv gennemføre den, eller er der bare nogen, som der skal gennemføre? Jeg tror bare, der er nogen, der skal gennemføre. Hvad kan jeg ikke lide her? Sådan der. Den der. Næh, fuck den. Sådan. Det er jo næsten pinligt, hvis man ikke klarer den. Jamen, det er så let. Dammit! Jeg gik ind i de der... Nej, det er ikke pinligt, hvis man ikke klarer den, Mads. Jo, det vil jeg sige. Åh, du er tæt på at dø der. Kom så, Kasper. Åh, der var en, der var tæt på at dø. Du kan godt, Kasper. Yes. Godt, Kasper. Bare sæt elevatoren op. Godt så. Så går du op over. Hvad er du af? Jeg døde af glasset. Nå, okay. Sådan her. Altså, det, Kasper, jeg gjorde det faktisk med vilde. Det er for at skabe spænding. Yay! Nå! Det kan jo være rigtigt, at det er mig, der skal vinde hver gang, vel? Så gider jeg andre jo ikke at spille med mig. Ja! Jeg fik den! I kommer til at have den her. Åh oh, nej, ikke den. Jeg aner ikke, hvad den gør. Men... Jeg tror, det gjorde det umuligt, det her, jeg har gjort det her. Nej, det har det ikke, men... Det er umuligt. Jeg kan ikke lide den, Christian har der sat. Nej! Oh my god! Nej, Christian, nej. Du er et dårligt menneske! Nej, nej. Åh, oh, Sara, du klarer det altså også godt. Jo! Nej, nej, den der, den er træls at kigge på. Du er bare Christian. Åh, oh, nej! Nej, nej! Nej, du bare kørt op med det her. Kasper, mand! Jeg kan jo ikke gøre noget her. Jeg kan jo ikke gøre noget. Sådan. Lige tilbage. Altså, jeg vil sige, det var virkelig godt lavet med Christian, da han... Det var han... Se, jeg fik point for en trap. Hva? Hvem stod min trap to gange? Jeg tror bare... Ja, giv mig den der. Hvordan drejer man sådan en fælder? På Y. Det skal også ikke. Den der kommer først for en mønt. Du ved godt, hvad blomsten gør, ikke? Ja. Det er godt. Hvad gør blomsten? Og vi er enige om, at du ved, hvad blomsten gør. Det gjorde du ikke, Sarah. Hvad? Det gjorde Sarah. Hun næstede bare. Hvem døde som aben? Nej, oh my god. Ja, har du lag? Nej, det var ikke det. Det var bare, fordi jeg døde. Bare til en puk. Ja. Ja! Nej! Nå! Plop. Plop. Udfordring til jer. I skal gå op til blomsten. Åh, Kasper, han vinder! Vandt jeg? Ja. Nej! Du vandt på en fælde. Ja. Så. Sådan. Åh, oh, det er brakfuldt det her spil. Godt. Folk siger, Kasper, jeg tror, det er en god tidspunkt at stoppe. Ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den første episode, og forhåbentlig kunne I lide det. Husk at give hvis I ikke kunne, så dislike. Like, og husk at subscribe, og og så tjek 3 gange rød ud også. Og husk også at tjekke Emil med Kasper ud. Så I må have en pragtfuld dag, så farvel. Hej hej.